sikker, du er med på den sidste lille billede, du er så langt foran. Fuck, det var lidt nøjere, der kommer lidt is. Ja. Jeg var jo på siden af den. Jamen, jeg røg ind. Jeg måtte køre indenom den der stod helt ved siden, fordi jeg kunne slet ikke ramme porten. Skal vi se, om vi kan filme den lidt? Ja. Ej, jeg håber, at vi ser det der ene, fordi ellers så er det lidt nøjere. Ej, det er nogle andre, der kører der. Ja, det tror jeg, det er. Det er altså ikke vores venner, det der. Det er mor. Og Sofie kommer derop. Ej, jeg håber, at du falder. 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 Og der kommer Sofie som rosinen i the pølseende. Hvad var det sidste?